Velkommen til Lysdiagnose-programmet fra Fava og God Energi. Jeg skal i denne her video vise, hvordan man kommer fra at starte programmet til en lille hurtig beregning og se beregningsresultaterne. Når programmet startes, så startes med dagens tip, som der står her. Første tip, der er et forslag om at bruge projektwizarden, og det er det, jeg skal gøre her. Jeg starter med at lukke dagens tip hernede, sådan. Og som man kan se her, så er der et skærmbillede, hvor der er projektbeskrivelse, bygning og driftsform, og man skifter mellem de tre enten ved at klikke heroppe eller ved at klikke herover til venstre. Jeg skulle bruge projektwizarden, den har jeg heroppe. Der, projektwizard. Hvis jeg nu trykker på den, så får jeg en wizard frem med i alt 3 trin, som man kan se her, og den første er projektbeskrivelse. Det jeg vil lave, det er en lille skole, og her er der, sådan jeg siger, projektnavn, den kalder en lille skole. Projektnummer, det er nummer 1. Dato, projektbeskrivelsen, det er en lille skole på landet. Datoen, det er den 1. 12. 2011. Sagsbehandleren her. Og kunde, det er kommunen. Så man kan se herovre til højre, så er der sådan, at man kan lave et projektbillede og sætte ind over her. Og en måde, man kan gøre det på, er at tage Windows Stifinder og så trække billedet fra den og over til. Og jeg har nu fat i et billede uden for skærmbilledet her, og så trækker jeg ind over, og så kommer jeg ned, og så nu kan se, at der kommer et plus på, og jeg slipper, så får jeg billedet med. Så nu har jeg knyttet et billede til projektet, sådan at på udskriften af det her projekt, når det skrives på printer, eller sendes som pdf-fil, så vil man kunne se billedet her, og det skal beskrives, den her lille skole. Jeg trykker næste. Jeg er nu kommet til trin 2, som man kan se er 3, og jeg skal beskrive lokale dimensioner, og det første jeg skal beskrive, det er, hvad vi kalder det her. Det kalder jeg et klasselokale. Og det ligger på første sal. Og jeg skal nu angive, hvad for lokaltype det er, og der er forskellige her, og den der passer er undervisningsbo. Og så kunne man skrive et kommentar, der findes andre af samme slags, eller hvad man nu vil skrive. På samme måde som jeg viste, at man kunne knytte billeder til selve projektet, så kan man knytte billeder til hver eneste af lokalerne, og det gør man ved at trække hen over og slippe dem her. Og hvis jeg vil se billederne, så klikker jeg på vis billeder. Så er det sådan, at man skal beskrive lokalets anvendelse i henhold til det 700. Det er en lidt større tabel, kommer her med at trykke på knappen. Men der findes en søgefunktion, så hvis jeg nu skriver klasse, så er der kun en mulighed. Det er klasselokaler, hvor der skal være et middelbelysningsniveau på 200 lux og en blændingsgrænse på 20. Jeg dobbeltklikker her på, og så er den valgt. Hvis jeg nu havde målt, og det var kun 180, så kunne jeg så angive det her. Her klikker jeg, om det skal være en del af økonomiberegningen, det vil jeg gerne have. Anvend brugstiden for det her lokale, og her skal man, som der står hernede, husk at tage højde for mellemtimer og rengøring. Det er angivet til 50 her, 45 uger per år, og hernede er der en mulighed for at skalere lokalet, og det er sådan lidt, hvis nu der er flere lokaler af samme slags, så kan man for eksempel, nu der var 2 lige store, så kunne jeg så sige, jamen, jeg skriver 2 her, og så skal jeg kun definere det ene lokale, og så indgår det med vægten med det dobbelt areal. Det lokale, jeg har her, det er 12 meter langt. Jeg har ikke nogen vinkel, det er bare rektangulær og ikke L-formet. Jeg skal have et 8 meter bredt, og som man kan se, så begynder der at bygge sig en skabelon herovre til højre, og det er 3 meter højt. Nu har jeg så et billede, som hvis jeg går herover, så man kan se, så kan jeg holde musen nede og rotere billedet her. Det der også er nyttigt at have billedet til, det når jeg skal nu angive de reflektanser der er. Og her hvis man bruger Favas farvevifte til at matche farver på flader, f.eks. gulv, væg og loft, så er det vigtigt, at man har matchet det i dagslys eller kunstlys, for farver fremtræder forskellige, om det er i dagslys eller kunstlys. Og derfor er det vigtigt for angivet her, som det nu er i den her måling, der er det gjort dagslys. Jeg ønsker at bruge farven via tabel, og så jeg klikker her, så får jeg farverne fra farveviften. Og hver eneste de har et farvenummer, som man kan se her var det farve 17, her var det farve 34, farve 54. Og på den måde, så kan jeg vælge den rigtige farve. Hvis jeg nu synes, at jeg skal have den her farve 24, klikker her, så får jeg farven herover. Og sådan kan jeg gå videre ned, farve herned. Jeg skal måske have her, sådan. Og på den måde, så kan jeg få farver herover. Når jeg har angivet reflektanserne,
Så trykker jeg på næste. Sådan. Og så står der her, at jeg skal angive, hvad det er for et belysningssystem, der findes i det eksisterende lokalet, de eksisterende belysningssystemer. Jeg vælger at tilføje sådan her. Folder det ud med plus. Siger, hvad det er for et. Det første er, at jeg har et almen belysningssystem. Og det almene belysningssystem, det har 12 armaturer, 2 lyskilder per armatur, og hver af dem har en effekt på 36 watt. Nu er det nogle lidt ældre nogen, så det er med konventionel forkobling i KF, så jeg klikker ikke her, og dem jeg har her, de er påbygget. Men det må være det klasselokale, det hedder også en tavlebelysning, så jeg tilføjer et nyt belysningssystem heroppe. Sådan. Folder det ud hernede, og så skriver jeg tavlebelysning. Der er 3 armaturer. Der er en lyskilde hver armatur, det er også 36 watt, og igen konventionel forkobling. Så er jeg sådan set færdig, og jeg trykker på afslut. Så man kan se, så er billedet her nu. Alle de data, vi taster ind, de var her. Jeg kan skifte til bygningen. Til bygningen findes nu de data, som jeg taster ind her. Og som man kan se her, så er det, at det her lokale, det har fået en lille rød firkant, der siger, at det her har et rimeligt besparelsespotentiale. Der står her, at man kan forvente, at et nyt anlæg kan laves til 8 watt per kvadratmeter, og det jeg har her, det er 12,7 watt per kvadratmeter. Hvis jeg nu vil se, hvordan det økonomisk hænger sammen, så trykker jeg på driftsøkonomi heroppe. Og så kan man se heroppe det årlige elforbrug for det eksisterende anlæg og for det nye anlæg. Og man kan se her en ret stor besparelsespotentiale på hvad det hedder, elregningen. Næste felt her er en økonomi over 10 år. De står hernede for et billigt anlæg og for et dyre anlæg. Og så går den igennem eludgiften, investeringen, eludgift på det eksisterende, investering på det nye, og eludgift på det nye, hvad det er, at det samme nettoudgift er, og om hvorvidt det kan betale sig, og hvor meget af det rent faktisk vil finansieres over tilbagebetalingstiden via besparelse i el. Og som man kan se her, det billige anlæg er tilbagebetalt på under 10 år, og for 15 år ved de nye anlæg, der er lidt dyre. Hernede kan man så se, hvad det er for nogle lokaler, der er indgået i beregninger. Her kan se det ene, det har lavet, er klasselokale, og det indgår. Vigtigt er her, at man kan kontrollere, om de lokaler, man gerne vil have med, faktisk er dem, man fik klikket af. Så har jeg herovre nogle grafiske illustrationer for det billige anlæg og for det dyre anlæg. Hvis jeg nu vil tilbage, så kan jeg lave herover, og der kan jeg så, hvis jeg nu højre klikker, så kan jeg indsætte nye lokaler, jeg kan kopiere, jeg kan indsætte og slette, hvad jeg nu vil. Ligesom man plejer, kunne jeg også ændre dataen herover, hvis jeg nu siger, at jeg skal bruge 2 af de her lokaler, så trykker jeg 2, og så har jeg 2 lokaler. Det man kan se her er, at hver lokal er 96 kvadratmeter, men totalt set har vi nu i hele bygningen 192 kvadratmeter. Og på den måde kan man ændre forskellige af de her inddata. Hvis jeg vil skrive projektet ud, eller bare se det på skærmen, så kan jeg klikke herop, vise udskrift, og så kan jeg så angive, at jeg mere vil gerne have en lille kortfattet udskrift. Kan du lige vise mig den? Den kommer her. Og jeg kan se forsiden, hvor jeg fik billedet. Jeg har fået tilknyttet logo i opsætningen også. Klikker på næste side, og så kommer indholdsfortegnelsen. Jeg kan få lidt det samme skema, som vi kiggede på før. Jeg kan få resultaterne. Og hvad det er for nogle forudsætninger, der er blevet brugt for at regne det her lokale. Jeg trykker på escape-knappen igen og tilbage. Og på den måde kan man også lave en pdf-fil, man kan sende rundt, så man ikke behøver at have programmet installeret for at kunne se beregningsresultaterne. Det var en meget kort gennemgang af, hvad programmet kunne. Der er andre ting, som er vigtigt at kigge på, og det er for eksempel en ting, som er opsætning af eludgiften. Hvad er det, det koster per kilowatt-time, når man skal købe el? Og her findes der opsætningsknappen, vis programopsætning, klikker, og feltet, der står her, er pris per kilowatt-time eksklusiv moms, og den er til grundlæggende lagt til 1,5 kroner, men den kan man sætte for hver eneste projekt, hvad det er for en pris, man ønsker at operere med. Ønsker man at sætte sit program op, i det her tilfælde var det med et logo og adresse og kontaktinformationer for at få det ud i udskriften, så er det altså her, man gør det under i firmainformationer. Logoet igen trækker det fra Windows Defender, slipper det over feltet her, og så er det med.